Jeg vil gerne fortælle lidt om KOL, og KOL det står for kronisk obstruktiv lungesygdom, og det omfatter både kronisk bronkitis og lungeemfysem, som medfører en vedvarende øget modstand mod luftens passage i luftvejene. Luftforurening, såsom rygning, det giver en inflammation i bronkierne, som kan medføre en kronisk bronkitis. Derudover så kan det også medføre en inflammation længere nede i lungerne, nemlig helt nede i alveolerne, og det vil medføre lungeemfysem. Hos en patient, der har kronisk bronkitis, vil den kraftige inflammationsreaktion føre til ødemer i luftvejene, og samtidig opstår hypoplasi af bæreceller, hvilket medfører en øget slimproduktion, som man kan se på billedet her. Derudover vil der være et tab af cilier, og derfor er der ikke nok af disse til at transportere slimen op i svælget. Dette medfører, at KOL-patienter hoster meget, da det er den eneste måde, de kan få slimet op til svælget på. Samtidig sker der et tab af elasticitet og bronchiolekollaps. Når der er et tab af alveolvæggene, er der nedsat træk i bronchiolevæggene, og derfor bliver diameterne i bronchiolerne meget mindre, og hvilket vil føre til nedsat lungefunktion. Samtidig sker der på grund af bronchiolekollaps, at alveolerne bliver dårligere ventileret, hvilket vil medføre, at koncentrationen af ilt i alveoleluften vil falde. Og som man kan se på figuren her, så daler lungefunktionen hen over tid.